Her der sidder vi så i den helt nye Danmarks premiere Bayliner, som har en stor, lækker, dejlig rundsidegruppe. Den fås med et lille pantry i, med køleskab og kogeplus, og en høj camperkalesje, så der er plads til mange mennesker under den, både til at sidde og hygge, og det kan også bruges til et soveplads, hvis man er rigtig mange mennesker med herude. Motormæssigt så arbejder vi med påhængsmotor og indbordsmotor på den her på to forskellige modeller. Og her der har vi både en prissat med en helt ny spændende 175 hestes V6 påhængsmotor, hvor man med pris, samlet pris på, med motor og udstyr, som står her, ligger på 425.000. Men vi kan lige prøve at gå ind i båden og kigge, så var der noget, jeg gerne ville vise herinde. Her har jeg så lagt mig ind på børnehylden i kahytten, som er en nyskabelse, da vi hernede under har fin plads til, at der kan sove to voksne. Og så har man sat en ny etageseng ind her, hvor jeg faktisk med mine 1,88 meter ligger fuldt udstrækt og har mere længde nede ved fødderne. Så to børn, de vil ligge ganske komfortabelt heroppe. Og derudover så har vi et dejligt stort toiletrum med god benplads, vinduer på begge sider og loftsvindue herover mig.